Til DPT 1000 i Tenball. Vi ser en vennersidekamp mellem Kasper Christoffersen fra IKAS Billardklub og med Baram Lotfi fra Herlev Fuldklub. Begge to er forsvarende danske mestre. Baram Lotfi vandt 2 ud af de 4 discipliner, der blev spillet til DM i Aalborg, mens at Kasper Christoffersen kunne hente en DM titel. Vi spiller race til 7. Og Baram han vandt træningen, så det er ham der breaker i fast track. Udmærket break fra Baram. Han har i hvert fald en position på etteren og kan muligvis i hvert fald spille position til toeren. Der er ikke sådan helt stor på bordet, men vi må se hvordan han takler den her etter. Spiller 9, og så har han et cut-shot. Så han vælger at spille ind, spille hvid på tværsbordet til positionen. En lidt uprovokeret fejl af Baram, som overlader bordet til Kasper. Det eneste sådan de steder store problemer der kom, det er at 4'eren nu ikke kan gå i det hjørnehul, hvor 6'eren ligger, på grund af den blokade. Ja, så han bliver nok umiddelbart nødt til at spille en kombo og skyde 4'eren ind på 6'eren. Så skyde 9 eller spille en C for at vide komme op bag ved 6'eren. Vil jeg spille kombination. Sidder klokkeren i en rigtig god position til Kasper. Så nu ser det ud som om racket har åbnet sig, og han skulle umiddelbart også hovedsættet herfra. Spiller en band op, så han mangler kun 7'eren og 8'eren og 10'eren. Spiller 2 bander op til 8'eren. Så nu er der faktisk kun 2 stopsteder til at han kan bringe sig på den hold. Vi er lidt over på den anden side. Så 10 på at kunne den op. Og ja, første sæt går til Kasper, som altså bryder Barams break. Så nu er det Kaspers break. Her som vi kan se, hvor Lotfi har
som sagt spiller for Herlev Boldklub. Han ligger 6 på ranglisten, har spillet 8 turneringer, og han har den bedste placering som nummer 1. Blandt andet hans 2 DM-titler. Etteren falder i midten. Toeren falder også der. Falder et baller. Hvad er spørgsmålet? Har han en position på den røde træer som den næste bal? Der skulle være position. Det siger i hvert fald ham med kameravinklerne. Så begge spillere, som er i dag, har haft en kortere pause for begge to. Deres første poolturnering i sæsonen. Og de spiller om at komme i kvartfinalen. Og Kasper på løs, det er rigtig godt for at spille op til 4. Ligger han til trækstød for at komme ned til 6. Snor lige når den kommer på undersiden af 6'eren. Men han burde kunne trække den op til at kunne position med et langt hjørne. Det får han også gjort. Han ender dog desværre en lille smule lige på. Og dermed bliver det lidt svært at få en god position til 7. Jeg spiller lidt rundt af, og så får en lille smule vinkel for at kunne få position på 9'eren. Kommer ud med en position på 9'eren, og kan så spille 2 bander rundt, altså ned i den korte bane og i den lange bane, for at få position til 10'eren. Så det er lige en 2,5 til Kasper. Ej, han brænder 9'eren meget provokeret. Og giver dermed bare chancen for at komme på 1-1. Den ligger dog forholdsvis lige for 0, så det er umiddelbart svært at spille position på den her. Han lægger i hvert fald an til langt trækstød. Selvom forholdsvis, det var ikke potter, der var problemet, men det var position. Så lidt længere tider. Meget svært steder. Men sætter den rent, og dermed udligningen til 1-1. Ja. Med Kasper, som sagt, så spiller han for IKAST Billardklub. Han er rekorddanmarksmesteren. 21 danske mesterskaber, tror jeg, han er oppe på. Og har blandt andet også spillet Karl Billard, hvor han var med til DM og var i finalen og tabte der. Så en rigtig universel spiller. Startede med Karl Billard og har været Danmarks bedste forholdsvis længe. Bram, som er også en bilpoolspiller, biludfordrer. Her med breaket på 2 baller i, men han kan se det. Så jeg kan se det. Men umiddelbart er det så, at jeg kalder 4'eren, og så spiller jeg ind på 4'eren. Og det må han godt, da han rammer den laveste bal.
4 går i, og så får han så lov til at fortsætte. Så er bare spørgsmålet om, hvor han spiller hvidhand. Vil jeg spille den hårde variant? Rammer ind i 7'eren, men han kan stadig se 1'eren. Spørgsmålet er, jeg blev lige spurgt om stød det var i orden. Det ballen er meget tæt. Så er der en chance for, at man kan lave fejl på stødet. Men der mener jeg, at stødet det var fint. Så lille små turbulens, men nu må jeg se, hvordan der er løst det her problem. Der er et problem med 3'eren og 7'eren, som ligger klostret sammen. Og så den her etter, hvad han står overfor nu, hvor han ikke har det hele at spille efter. Prøv at spille den ind. Kommer ind på den korte, så han kan potte 3'eren. Rigtig godt positionssted. Her får han en udfordring på, når stødballen går væk fra, altså når han potter 3'eren, så går den væk fra den næste ball, han skal have. Så derfor skal han have fået en løsning på det her. Kan være, han rammer 10'eren, og så gå ned i. Og det gjorde han. Får der med position på 6'eren. 10'eren bliver så skudt tættere på 9'eren, som i hvert fald gør afslutningen sættet lidt nemmere for ham. For at spille 2 bander rundt, og lægger altså nu på 6'eren. Skal lige passe på købeføringen, der ligger meget tæt på 10'eren, for at spille en bande nu, og tæt på 8'erne. Og jeg spørgsmål så, om man vil spille 9'eren i midten, eller i hjørnehullet bagefter. Han har i hvert fald position til, at han kan spille efter på 9'eren i midten. Men vinklerne kan også men i forhold til position, så kan han både få position på 10'eren ved at botte 9'eren i midten eller hjørnet. Jeg prøver at spille den op til hjørnet. Det er i hvert fald meget vigtigt, at man spiller i hvert fald gør sig klar over, hvad det er, man gerne vil, før man får stået med sted. Så det bliver en anden løsning. Men jeg var på ham gjort. Så sætter de ham på en god position på 10'eren. Der kommer Bram på 2-1. Altså her så vi så lige en reklame fra vores sponsorer, Dansk Pulsur er sponsoreret af Ingbro, som er en rigtig god leverandør til blækpatroner. Ja, Kasper med breaket. Og det lykkedes ikke for ham at få en baljul. I pool er breaket lidt ligesom det er servo i tennis, at man gerne går efter at holde sin egen selv. Så den
spillerne her først. Og jeg vælger at spille en save, men den er lige lidt mislykket. Jeg efterlader etteren åben til Kasper, som nu kan gå ind og få det der, så prøver at se om den kan udsætte ham. Forspillet her er det Henrik viden over lige at komme til på højre midterholdet. Kasper han siger lige undskyld til Param. Han var lidt heldig, han havde ikke dykket det. Men han har en position på toren, men der er langt ned til at træne. Jeg får spillet den og to bander rundt. Kommer forbi de ved hvad der ligger midt ude på bordet. Og får en okay position på træerne. Det er dog. Så er der målerne her på den venstre side af tieren og spille 4 hjørnehullet. Så han skal med på træerne og så op ad bordet for at gå for position. Kommer pænt ned til 4'eren. Har en lille smule vinkel til at komme op på bordet igen. Igen. Der er meget så ikke her. Der var han kom forbi, og han kom så til at komme ind i hovedet. Det betød ikke så meget, at han lige var skubbet hovedet væk. Og nu boller han frem. En lidt akavet position, men på grund af at han nu skal støde over 7'eren. Og det gør det lidt svært at spille et gennemtrækningsspil. Der er lidt afstand mellem de to bander. Hvor bolden er for at strække på trukket videre ret langt, men også for langt, så er han nu ligger akavet i hvert fald til at kunne søge for en god position. Han spiller og spille 7'eren over en bande over den midterhold. Så kan han nemlig spille videre rundt i 3 bander og få position på meget svært sted, som han desværre brænder. Han får ellers position. Men holdet er dækket af 8'eren, så bare man får ikke et opstød til midterhold. Så han kan selv vælge at spille safe, eller han vælger at spille safe og få efterladet en bal, hvor Kasper han ikke kan se den bal han skal ramme. Skulle Kasper nu gå ind og støde forbi 7'eren, som han skal ramme, så vil det så være en fejl, og så vil Param få bælgeren, og så må han placere den videre lige hvor han vil. Men det ser ud som om, at Kasper kan se en lille smule af 7'eren. Så jeg er på snittet meget tyndt at få sendt videre. Her er der en lang åben bal. Det er ikke en bal, der ligger lige foran holdet, men stadig en bal, der er enten mulig at bold eller mulig at spille safe fra.
altså spille safe, men jeg tror, at syverne lige stiller ham sådan, at Kasper har et muligt bånd på syveren. Og får trukket med ben tilbage, og så er der et bånd på tieren. Og der udligner Kasper til 2-2. Ja, til stævn i det her har vi været 23 spillere. Og der har været et ret skarpt felt. Hvilket man også skal se her i den her Winners Qualification. Det vil sige kvalifikation til kvartfinalen. Hvor vi har to forsvarende Danmarksmester i kamp mod hinanden. Den tredje danske mester, så har vi indtil videre den kendte her. Han tabte sin kamp til en juniorlandsholdsspiller ved navn Andreas Bendeløkke, hvor han tabte 7-6. En vanvittig præstation. Så de slås til i den her turnering. Samtlige juniorlandsholdsspillere har været med i turneringen. Og af dem er der stadigvæk 3 i år. Så det lå rigtig godt for den danske billiard. Jeg har brugt Baram Breaker og ikke på nogen i. Og jeg efterlader altså brødet til Kasper. Ja, og Kasper kan se der, så jeg vil nok på det og så holde den videre til toeren. Prøv at spille den ind. Spil position til på den og med lang hjørne. Det ser umiddelbart ud som om, at han vil på den i midten. Ja, det gør han altså. Jeg tror, han ved ind til manden for at få en god position på træerne. Spillerne er i en bande ud og kommer ned til 4'eren. Nu skal han så på 4'eren og komme tilbage op på brødet for på 5'eren. Og her skal han gerne have lidt vinkling, så han kan komme over efter 5'eren og på 6'eren. Så det er hvad de her spillere gør, som er på elite-niveau. De tænker flere steder fra. Og prøver at løse racket så hurtigt som muligt. Så her, der vil han allerede begynde at tænke på position på 6'eren, og måske endnu længere frem. Få et lille kast på 8'eren, men den går stadig i. Og så har han stadigvæk position på 5'eren, men så i hvert fald, hvordan den skal komme over til.
svært positionssted. Og det giver altså bare en pallion. Og måske lægge lige meget ved på bordet. Og så her skal jeg bare tænke ligesom Kasper på position på 6'eren. Den går ikke forbi Jan, så han er nødt til at komme tilbage igen. Lægger sig ind til en træksted. På bolden. Nej, også. Han kan simpelthen det samme, som Kasper vedgår. Det viser bare på, hvor svært det er at få den her position på begge to. På den her 6'er. Og det på grund af den her ball, der er blokeret det ene af hullerne. Så er Kasper tilbage ved bordet og har så en chance for at vinde det her sætter. Bolden 6'er med hænder lige på 7'eren, og det vil så sige, at han kan ikke gøre så meget med en hvide. Igen, der stod mellemstedet på en hvide følger efter 7'eren, eller han kan lave en træksted. Jeg vælger at lave træksted ud i bænden. Nu kommer han tilbage ned ad bordet igen. Så her var der kan op til Jan. Og vælger at spille Jan i det lange hjørne. Samme sted hvor 6'eren skulle hen. Og jeg kommer til at lave en lille smule for ham spiller det her medlemsstød, hvor vi følger efter den objekt, han har skudt i. Og han kommer ind god diamant for langt. På det er stadigvæk muligt. Men ikke godt på sådan en selvtillid, at man kommer til at rulle for langt. Men det er godt lige, og Kasper fører der med 3-2. Og det er hans break. Så det vil sige, at jeg kan øge føringen til 4-2, hvis han holder breaker. Hvis du nu sidder og ser med på YouTube og tænker, hvordan kan jeg komme med og spille sådan en turnering, så vil jeg komme op og spille mod danske mestre og ungdomstalenter og andre gode billardspillere, så gå ind og tjek danske kultur ind på ddbu.dk eller tjek vores Facebook side som er på Dansk Kultur, hvor du kan finde mere information. Og Kasper han får ikke udnyttet breaket til at få en ball i, men ender ret heldigt på Kasper, sådan at bare man ikke kan se den gule etter, hvad han skal ramme først. Her er første stød efter breaket, hvis man for eksempel ikke kan se etteren, så kan man vælge at spille det og push out. Og det er det, hvad programmet kalder, så må du støde lige hvor han vil. Han må gerne ramme andre baller, og behøver ikke have bænden efter kontakt. Og vi lærer så nu at støde ved han, så har Kasper muligheden at tage stødet eller give det tilbage. Han vælger så her og give det tilbage til Bram. Han har lagt op til et jump shot. Og så med den push, hvor han spillede 8'erne hen til 3'erne, der prøvede han at skabe et problem. Problemer, det er ligesom i hverdagen, er jo til, hvor man skal løse dem. Og det er også en af de ting, hvad han tænker på, at hvis han nu skulle tage den, så ville han gøre det svært for ham. Får altså jumpet ned over tigeren, som blokeret, og slipper han der lidt godt fra det. Han efter et øjeblik ned til Kasper,
stødet ses mere som en offensiv løsning. Da det stadig giver muligheden at undgå at lave forretning og samtidig gøre noget offensivt. Og det var så det, man gjorde i det her tilfælde. Altså et meget svært rack her. Og nu vil vi se, hvordan man kan få ham på den her etter. Han har flere forskellige muligheder. Endnu får han også lige kigget på det efter blandt andet det problem, som jeg taler om før, med hvor man bliver på sjovt. Eller altså træerne i hjørnet. Det er et meldespil, så det vil sige, at alle ikke åbenlyse spillere skal meldes. Så han vil prøve at ramme etteren via en bande, og så sætte ved nedrykning træerne. Kommer tæt på. Det er også et meget venstigt sted. Bram kan se etteren. Og han har et par muligheder her. Man kan vælge at spille offensiv, gå på det. Eller vælge at spille safe, hvor han lægger ved ind imod femmeren. Det bliver meget spændende at se, hvad han gør. Han spiller safe. Hvis man kender snore, så er det jo sådan, at der, når man spiller safe, behøver man ikke en bæltebande, men det skal man have. Og han er altså forstoppet ved direkte bag ved femmeren. Der er lidt plads til, at han kan komme udenom via langband. Men for i hvert fald lagt rigtig usafe her. Så han melder, at etteren skal ned i højre hjørne. Og han rammer ikke etteren, og dermed så er det en fejl. Og Bram får altså Ballion og Caligula vel. Og det her, det kan måske være den åbning, som Racket har for efter den her mini-safe duel, hvad der har været. Og spiller etteren i, trækker den op til 2. Der er ikke langt på 2 til 3. Til gengæld der, hvor hans skal lægge sine bekymringer, det er at komme fra første og fremmest fra 3 til 4. Spiller på tværs og får position på 3'eren. Nu kan han jo ikke ramme hele 3'eren på grund af det problem, at der selv har lavet. Så. Men der var plads nok til at gå på og komme pænt med. Altså vil trække den tilbage her på 4 for at lægge op til 5'eren. Og så her efterlader fin vinkel fra at komme fra på 5'eren. Og så placerer ved, så han kan få en 6'er. Forspilleren ind og efterlader igen vinkel. For nu skal han på en 6'er, og så komme tilbage på halvdelen for at kunne på det 7'eren. Pænt sted og får en optimal position på 7'eren. Han kommer op og bruger igen. Det her det ligner en udligning, men som vi også har set før, der kan sagtens ske noget, som det kommer til, men det ligner kraftigt, at man skal komme
er 2 meget lige spillere. Det er 2 spillere, som har spillet mange gange mod hinanden. Og det plejer i hvert fald rigtig mere end undtagelsen at være meget tætte, når de her 2 spillere dystrer. Så det er Barham's Break. Så var han breaket, og han breaker 2 batteri. Og har et åbent sted på hætteren. Dårligt med den forkerte vinkel. Vinkel væk på hullet, men stadig muligt at plotte hætteren. Og spille en position til 2'eren. Dog kan man se, at det højere nederste hjørnehul, det er blokeret af 4'eren. Så det bliver spændende at se, hvordan man får skabt den her position, og man måske også vælger at spille en kombination 2-4. Det så som om det er lagt op til. Han vælger også 4. Det er naturligvis lidt langt point ned til 4, men det er en mulig kombination. Også når han spiller kom ind, så kan det være. Den bliver lige presset ind. Det var ikke meget, der skulle til for, at den var blevet liggende. Så men efterlader han 2'eren foran hjørnehullet, og kan så nu spille 3 bander rundt for at få position til 3'eren. Undgår at ramme 8'eren fint. Bruger et lille kys på 5'eren, men når altså hen på en position, hvor han godt kan på 3'eren. Så nu er spørgsmålet bare position til 5'eren. Vinkelen er på den forkerte side, så han er nødt til at spille op på den her lille bord for at kunne få position. Han prøver altså umiddelbart at spille 2 bander rundt, og så mellem 8 og 10, men han rammer 8. Han kan stadig ikke se 5'eren. Så han slipper lidt fra det her samsted med 8'eren. Han har også noget vinkel, så han kan komme tilbage midt på bordet til 7'eren. Han vil lige ud af. Og nu vil vi se lige en tanke ny koncentration til stedet. Han vil altså ikke at spille ned i hjørnet, men vil at spille position, så han kan spille 7'eren i midten. Så det bliver lidt spændende position, hvordan han kommer ind til 8'eren. Lige en lille opfredelse. Pool er jo familievenligt, så der er også nogle ting, der skulle være. Så men bare klar til at putte på 7'eren og bomber ind i 8'eren. Virkelig en god løsning. Og altså få en god position, hvor han kan
Ja, episoden bliver også lige vendt. De to spillere derovre er okay forstående. Som en krig med Seabreak. Og nu bliver det spændende at se, om Kasper kan komme tilbage. Som sagt, vi spiller Race til 7. Så Bram er den første, der når halvvejsmærket. Jeg er grillet for breaket 6 og 9. Og får en position på etteren. Også med en naturlig vinkel, hvor ved kan komme hen til toeren, og så det her det ligner et meget åbent bord. Her kommer han for kort, for ikke gennemført stødet ordentligt. Så får lidt for meget vinkel på toeren. Så en umiddelbar løsning er at gå på tværs af bordet. Og få position på træerne nede i det øverste højre hjørnehul. Det var noget spille fint. Og jeg har spillet 2 bander for at kunne få position til 4'eren. Med et positionssted kommer ud på midten af bordet, så det plejer at være rigtig godt i forhold til positionerne. Og jeg har spillet ud på tværs. Position på 5'eren. Og der var nok vinkel til at jeg kunne komme op og bruge igen til 7'eren. Så er spørgsmålet igen, hvad ligger han lige på? Ikke en ønskesituation i den på den her position, men kan altså spille et nedløbsstød ned til 8'eren, det var også gjort. Spiller et mini-trækstræd for 8'eren i på position til 9'eren i midtholdet. Og for at spille den fint og kommer godt ned på 10'eren. Rigtig godt positionssted på et moment kan være rigtig svært. Og med den her 10'er kommer Kasper så på 4-4. Og som jeg siger i kamp før, så står det helt lige. Så er det Barams tur til break, men skiftet til break. Så nu bliver det spændende at se, om han kan få ordnet breaket op uden bordet. Så Baram breaket en Bali.
vil se dig. Vil jeg så spille safen? Indtil har vi ikke set nogen brainruns her i kampen, altså hvor man breaker ud af bordet, uden at modstanderen kommer til. Men nu skal Kasper ud og kigge for at få fat på den her etter. Og han prøver at få etter ned i det nederste venstre hjørnehul. Rammer en banden. Får også ramt etteren, altså der var ikke nogen fejl. Men vedkommende lige lidt for langt, så bare man kan se den, og han har et muligt bot i midterholdet, hvis han vælger at tage det. Det kan i hvert fald ind til at trække den tilbage, så jeg spiller på midterholdet og får en god position på toeren. Man kan der lige med køen, hvor han kan være hen, så han vil gerne op ad bordet. Det er igen for at få den rigtige vinkel til at kunne komme hen til 4'eren på næste sted. Ja, og spiller den ene band op og kommer pænt ind på 4'eren. Og igen med lidt vinkel, så han kan komme ind på 5'eren. Realiteten i nærheden af der, hvor han ligger nu. Og jeg så spiller over til den side. Og en vinkel og få nogle muligheder. Enten at spille, altså efter han har spillet 5 i midten, enten at spille 5 i midten, 5 i hjørnet. Har han mulighed for enten at spille 6 i midten, eller 6 i hjørnet. Og det ser ud som om, at han spiller på 6 i midten. Kommer lidt langt ned på bordet, men har stadigvæk bolden på 6'eren. Og kan med lille træks ned for en god position på 7'eren. Og nu også en lille træks ned. Så går lige lidt for stærkt, han vælger lige at stå op. Lige tjekke tingene igennem. Kasper 7'eren i hjørnet der, og så få position til 8'eren i det her hjørnehold. Og prøv at spille det her medlemsstød fremad. Så har han god mulighed for at få 8'eren i hjørnet. Spiller videre 2 bander rundt. Det får gjort fint. Og her ligger han altså så på 10'eren. Lidt lang 10'er, men stadig igen over til en 10'er. Og der var der også smækket i, og dermed fører Baramlot 4. Så Kjellers break. Kasper Christoffersen, som har det søde kaldnavn Grill. Mens at Brand har sit eget efternavn, som kaldnavn, som nickname, men bliver også kaldt for slagteren.
Så Kasper breaket for 2 baller i. Kan se der ligger lige på den anden side af midterhullet. Og har så mulighed for at få pottet i der. Men jeg er spændende at se, hvad han gør her, da han ligger tæt på midterhullet. Så det er i hvert fald meget svært pot. Positionen er også rimelig svær. Man skal gå først midterhullet. Og så skal han kunne kontrollere tempoet. Spiller ned i hjørnet og får en rigtig god position på toren. Og nu kommer næste problem, det er at komme ned til 4'eren, som er den næste ball. Og vinkling i begge fra 4'eren. Men nu spiller vi lidt skæv. Og får altså position her på 4'eren. Kommer en lille smule langt på 5'eren. Han kan igen sagtens potte ballen, men her er det meget vigtigt, at han også får styr på den videre og får spillet en god position til 6'eren. Får spillet en ball med. Og har en ball på 6'eren. Så skal han så op og bruge igen for at kunne få fat i 7'eren. Jeg har spillet 2 bander. Får dermed også noget vinkel på 7'eren. Og jeg har en bande og så over til position på 9'eren. Igen en vinkel for at kunne komme over til 10'eren. Får trukket forbi midterholdet med god position på 10'eren. Og så står der 5-5. Så vi er nede og spille race til 2 nu. Så det her, det er helt tæt. Her er som sagt Ingpro hovedsponsor for Ingpro Danish, eller Ingpro Dansk Pooltour. Støt vores sponsorer. Og så håber vi naturligvis også, at vi kan gøre de her turneringer endnu bedre. Bram han får breaket, men han breaker ikke nogen baller i. Og dermed har Kasper en åbne chance her. Etteren ligger nede foran hjørnehullet. Og der er ikke nogen
store problemer, hvad der ligger på bordet. For lige ramt sekseren, men det er på ramt toeren, som han prøver at spille position på. Men for der er ikke positionen. Jeg vil nok forsøge at være på den. Jeg kommer op på den anden side, men kom, så det kan jo ske. Og nu prøver jeg her at fejle Kasper brænder den her toer. Et sted, der umiddelbart så nemt ud, men som er så brænder. En lille smule frustration også fra Kaspers side, og ærgelse over, at han brænder den her vel. Og at det giver sig bare muligheden for at komme tilbage der og sætte efter sit runner break. For altså på det toeren og spille rundt, så han kan på den træerne hjørnet. Ja, for på den to bander rundt. Og får en lave position på 4. Kan så enten vælge at trille den her i, eller spille videre på tværs. For at få den næste position. Så man kan se hvad han laver. Ja. Det er så en helt tredje variant. Og få spillet videre på tværs op på bagsiden af 5'eren. Ligger stadig i god position til at kunne bolde ballen og få den næste. Ved at lave en lille trækstød. Og på det 600 kommer pænt ned på 7'eren. Og her med 4 baller tilbage ligner det, at barnen skal enten komme på det man på engelsk kalder The Hill. Ja, han er på toppen og kommer langt det sidste sæt. For at spille positionen til 8'erne i midten. Og igen markere den der igen ved ende op. Så trækker forbi 9'eren. Så han kan spille 9'eren i samme midterhold. Og så har han en nem position på 10'eren. Og dermed Bram on the hill. Man har altså kun et sæt for at vinde kampen og kvalificere sig til kvartfinalen. Dermed har Kaspers ryg mod muren nu. Og skal vinde begge sæt for at kunne vinde kampen.
Ja, som sagt er det en Ingpo dansk pooltur. Og det er dansk pooltur 1000, så det er åbent for alle deltagere, som er aktive i dansk billard. Hvis du vil mere om Ingpo Danish Pooltur, så gå ind på ddpool.dk eller tjek vores Facebook-side Ingpo Dansk Pooltur. Her får Kasper Break Dryer den første chance til Bram for at få lukket rækket og få lukket kampen. Og han løber for langt. Han får pottet i den, men løber for langt, så han ligger bagved i ham. Så nu skal han have fundet et definitivt sted frem og få ramt toeren, så han ikke laver fejl. Det kan måske være, at jeg kan se en lille smule af toeren, men det er ikke meget. Det ser ud som om man godt kan ramme toeren. Han kunne have bolden. Igen, når vi sidder her med kameravinklerne, er det ikke altid lige nemt at se, om den passer eller ej. Så vil jeg sige at spille safe. Og dermed sætte Kasper under pres. Men det problem, der ligger over det midthul, er også et problem, der skal løses for at kunne åbne det her rack. For jeg har så spillet forbander. Over 2 bander for ham, tror jeg. Han kommer i stedet for 6'eren. Det ikke er den laveste valg på bordet, så har Bram valg i hånd. Kigger altså på en løsning af problemer. Jeg har 3 baller, der ligger sådan, det bliver udfordringer, det bliver. Den udfordring, der er størst af sat om. Og Bram tager så også god tid til at se på det her problem. Der er nemlig mere bælger, selv muligheden for at kunne ligge ned i håndvær. Og den også giver sig selv bedst mulighed for at løse problemer.
så trille træerne i. Altså prøv at måle op, hvor han skal ligge. Så bliver det spændende at se, hvad der rammer mod tiden på. Og se, hvad han spiller. Jeg har så spillet en ny CF. Altså få gemt 4'eren bag 5 og 8. Men jeg altså gå efter den med en bande. Får altså også ramt på 4'eren. Og dermed er det Barams tur. Problemet er stadigvæk ikke helt løser. Her har Baram igen muligheden for at spille defensivt. Det er altså ikke en god tid. Det kan også være et. Det er et rigtig sted i kampen. Rigtig vigtigt sted. At få spille 4'eren ind bag ved 8'eren, men spørgsmålet er, kan Kasper se noget af 4'eren? Så ligesom Baram, og så tager Kasper sig rigtig god tid til at tænke over det her sted. For Kasper han også bagud 6-5, er det også vigtigt, at han ikke efterlader åbne til Baram. Han kalder altså piger i midten. Så vi prøver at spille den ind i midten via 5'er. Og det lykkedes også for ham. Rigtig godt spillet af Kasper. Og får også positionen på 5'eren. Så med det ene sted har han åbnet racket helt op. For at spille 5'eren i og har noget naturlig vinkel for at kunne få position til 7'eren. Den kom tæt på. Han tager en tur ind i hulken og kommer ud igen. Drama, hvis den er gået i, så er det sikkert,
bare ramt op, vi ville have gået ind og lukket sættet. Men Kasper har stadigvæk mulighed for på 7 og for fremtrukket det sidste afgørende sæt, hvis han ville have på bordet. Og spille stopstød. Altså rigtig svært stød, da han skulle støde ud for midt i holddagen. Altså for at spille 8 og 9. Altså 2 baller tilbage. Og frem til det sidste afgørende sæt. Nej, og får ikke spille positionsstød ordentligt. Og kommer til at bagfra. Men stadigvæk muligt at på ball. Og dermed udligning igen. 6-6, det har gået frem og tilbage hele kampen. Og nu står vi med en afgørelse i sidste afgørende sæt. Det var Baran, der vandt træningen i før det begyndte. Så er det ham, der breaker. Og han ville tage en timeout, så vi kører lige et par reklamer. Og så er vi tilbage igen efter Bahamas havde sin timeout. Altså det sidste afgørende sæt bare the breaker. Og han får ikke breaket nogen i. Efterlader etteren og hvid meget tæt på hinanden. Så den første chance her rækket går til Kasper. Så bare der etteren, men ikke helt position på toeren. Derover så fik han bygget et problem, da træerne nu ikke går i det venstre hjørnehul. Det er spændende at se, hvad han laver på toeren her. Uden for at spille backshot. Spille toeren af en bandro, men han har ikke kaldt det. Så spiller en safe. Og så gemmer toeren bag ved 4'eren og 8'eren. Da man kan komme tilbage til bordet. Kalder toerne i hjørnet. Så
går ind en bande bagfra og prøver at få banket den ned i hjørnet. Rigtig tæt på, men slipper han godt fra det. Han slipper godt fra det. Kasper kan ikke se toren. Rigtig godt forsøg af Baram her. Han kalder altså toren i det øverste højre hjørne. Går altså 2 bander ind, og så kigger den opad. Den er meget tæt på at gå i midten. Men den er efterladt, så bare om han kan se den. Så Baram med chancen. Han vælger at spille en defensiv sted. Efterlader du toren, så Kasper kan se den. Det ser ud til at blive en længere safety duel, hvor spillerne prøver at gøre spillet så svært som muligt for modstandere. Bordet ligger heller ikke super åben lige nu, som Grækenland har modtaget. Så han spiller også et defensivt stød og spiller 2 nedregning i hjørnehullet der. Og så bliver vejen til 2 blokeret af et hav af baller indtil videre. Så han skal kigge rundt om de baller, der er på venstre side. Og så ramme toren bagfra og få kigget den op ad bordet igen. Og han får ikke ramt toerne, kommer til 6'eren i stedet for, så Kasper får bal i hånden. Ja, det kan være et ret afgørende moment. Så nu er der overvejelse omkring, hvordan han skal løse striker. Med bal i hånden, der kan han jo få pottet toren og spille den position, som jeg mener er rigtig til 3'eren. Han kigger på 3'eren, burde kunne gå i midten. Og faktisk er jeg på toren spiller videre over 2 bander, og så op til at kunne spille 3'erne med hold. Det er her fra position til 4, der bliver nøglepunktet i det her rack. 4'eren ser ud til at kunne gå i det øverste venstre hjørne.
Riser pottet. Træerne her, man løber ind i femmeren, og det sender videre over den modsatte side end der, hvor jeg gerne ville have været. Samtidig skubber det femmeren ned i den anden brorhalvdel, så han vælger at spille safe, men den springer fra ham. Der er en dårlig kontakt på det safe stød, hvad Kasper har spillet. Gør nu, bare man har chancen. Han vil lige have få renset videre, så at det dårlige kontakt ikke lige kommer med det samme igen. Så er der Barnes, så er der 4. Spiller 2 baller ned til 5'eren. En fordel for Barham her er, at både 5, 6 og 7 ligger på samme bordhalvdel. Så han kan rydde derop og så spille op til de sidste 3, der ligger på deres bordhalvdel. Spiller 2 baller over, den kommer lidt langt op på sin position på 6'er. Men det er stadigvæk muligt at kunne holde videre til en god position på 7'eren. For at holde ved, kommer ud i banen og kommer tilbage igen. Rigtig god position, hvor han naturligt kan komme op af bordet og brænde i hullet. Og det er sidste 3 baller. Spiller 2 baller. Der var der lidt langt stød her på 8'eren. Men altså sætter den uden problemer. Har en position her på 9'eren. Går nu med vinkel at hvide går væk fra 10'eren. Så han vil jo bare ned og vinde. Ned i gruppen på den anden side af bordet. Så kom tilbage igen på den anden side. For at skyde 10'eren i hjørnet. Sætter jeg 9'eren. Og så kommer han videre til den næste lovmulighed. Lige op til vinden. Og Barham Lotfi vinder 7-6 over Kasper Christoffersen og er dermed klar til kvartfinalen.